Jamen, jeg sidder jo her med vores OneDrum Edition Sherpa. Det er en af mine store kærligheder. Jeg synes jo, den smager virkelig godt. Og det vil jeg også lige smage på lige om lidt. Men allerførst kunne jeg godt tænke mig at fortælle lidt om, hvordan den egentlig er blevet til. Og i virkeligheden så startede det med en Google-søgning, hvor jeg kæmpede en kamp i, jeg vil sige dagvis, nærmest i ugevis, for at finde et destilleri i Indien, som Morten og jeg vi kunne samarbejde med. Vi stod foran en tur til Himalaya, vi skulle ud og køre Royal Enfield motorcykler i Himalaya, og vi drømte om at lave en Edition Sherpa. Det er jo sherpaerne, som slæver alt muligt lort op i bjergene for os andre. Og det er en lille anerkendelse af deres enorme arbejde. Det kunne være at så døbe vores edition fra Indien, netop Sherpa. Så efter min kamp for at finde et destilleri, og jeg skal sige, jeg stødte på alle mulige kæmpe store fabrikker, monsterfabrikker, der smed affald i Ganges og med kummerlige arbejdsforhold og sådan noget. No-go. Det var bare ikke nogen Morten og jeg på nogen måde kunne se, at vi kunne drømme om at samarbejde med. Og lige pludselig så dukkede der et destilleri op nede i Andhra Pradesh, en region lidt nede i Indien, lidt syd for midten af Indien. Og der var en Desmond Nasrat, som drev det. Og Desmond, han lød meget cool. Så fik jeg sat et Skype-opkald op med ham, og vi svingede bare mega godt. Vi havde vores første samtale på Skype, det var 3 kvarter, og vi bare fik snakket om alt muligt. Han viste sig jo at være en fyr med nogle meget lækre og fede menneskelige tanker og værdier. Og det jo endte jo så med, at efter at Morten og jeg og andre gutter, vi havde kørt ind på Enfield motorcykler i Himalaya, jamen så tog jeg ned og besøgte Desmond og fik et fantastisk indtryk af ham, hans medarbejdere, hans destilleri, helheden omkring det. Og jeg skal forestille jer, at man kommer ud, altså langt ude på landet. Der er gedehyrder, der er støv fra grusvejene, og det er bare oser af Indien. Der er selvfølgelig fattige folk langs ruten her og der. Og så lige pludselig kommer man til det her, man kan egentlig se på langt afstand, et vandtårn ude i ingenting. Et meget, meget elegant vandtårn, der ligner et drinksglas. Og det er så her destilleriet er. Porten var lukket, da jeg kom. Der var en portvagt. Og så kom Desmond ud og tog imod mig. Tog op til destilleriet og sad bare og hyggesnakkede med ham. Smagte nogle af hans lækre sager, og der må jeg indrømme, der tog jeg hatten af for Desmond. For holdt op, han lavede nogle fantastiske lækre produkter derude. Og vi snakkede mere, og vi fik også en øl. Og så fandt vi ud af, at det svingede super godt. Jeg måtte gerne komme her og prøve at lave en rom efter min egen opskrift. Og det var lige præcis det, jeg drømte om. Det var at få lov til at lave en rom i Indien med indiske sukkerrør og med indisk gær, men hvor jeg fik lov at bruge mine egne idéer, tanker og min egen opskrift på det. Desmond var helt med på ideen. Så var vi jo så ude og finde og kigge på de sukkerrør, vi skulle bruge. Og arbejdet blev sat i gang derude, mens jeg var der. Vi gik i de her sukkerrørsmarker, og folk de stod derude med le eller med machete og med sejl og kæmpede deres kamp i sveden. Havlede jo af dem for at høste de her sukkerrør. Det er et kæmpe arbejde. Og sådan er det jo overalt i verden, hvor man høster rom, eller sukkerrør til at producere rom. Jamen, så det starter med et super hårdt arbejde ude i marken. Og det Indien var ingen undtagelse. Sukkerrørene, efter at bladene var taget af, så blev de båret på skuldrene til en lastbil, og så kørt tilbage til destilleriet. Desmond, han har sådan en dejlig tankegang omkring mennesker. Han ansætter kasteløse på lige fod med andre. Og faktisk var halvdelen af hans medarbejdere, de var kasteløse. De ville aldrig kunne få et job andre steder. Men hos Desmond kunne de godt. Og kvinder og mænd blev ansat på samme vilkår der. Og så en dag så kom mænd og sagde, at det kunne ikke passe, kvinderne skulle have samme løn som dem. Så sagde Desmond, han kiggede bare iskoldt på dem og sagde, nej, det er måske rigtigt nok, for kvinderne gør jo et bedre stykke arbejde end jer, så måske skal vi kigge på det. Så blev der ro på butikken, og i dag der får alle den samme løn. Et fedt sted at være, og i øvrigt så har han også bygget det op som sådan nærmest et økologisk kredsløb. Så alt, hvad der kommer ind på destilleriet, det bliver brugt på destilleriet, det bliver brugt i marken. Affaldsstofferne eller restaffaldet bliver brugt til at varme op med og sådan noget. Så han gør meget ud af at prøve at lave et cirkulært kredsløb omkring sin produktion.
det var et sted, Morten og jeg, vi virkelig kunne se os selv. Her ville vi gerne arbejde. Det gjorde vi, og vi fik så sat sukkerrørene, de blev presset, og de blev sat til gæring, og så blev det destilleret. Destillationskedlerne ude hos Desmond, det er jo selvfølgelig indiske destillationskedler, og når man lige ser dem, så er det stål, men som i alle andre kedler, så er der jo kobber et sted derinde, undskyld. Som i alle andre destillationskedler rundt om i verden, så er der jo kobber et eller andet sted, i hvert fald de allerfleste destillationskedler. Der er kobber et sted, og det er jo fordi kobber har den fantastiske egenskab, at det fjerner svovlforbindelser fra det, man har lagt i kedlen, eller sat i kedlen. Hvis ikke man får det fjernet, så lugter det let af sure sokker, det der løber ud den anden ende, og det er jo ikke så fedt. Så i stedet for, så er der kobber, og så er det lavet på dobbeltdestillation. Så han har 2 kedler derude, en stor og en lille, og så kører det først i den store, som en low spirit, som han laver der, og så derefter kommer det i en mere høj alkoholstyrke, new spirit, på den lille kedel bagefter. Det er ikke fordi, han destillerer til så høj en alkoholstyrke, faktisk kun til 54% på anden destillation. Så det er jo sådan en relativt lav alkoholstyrke, når man tænker destillationsteknik. Men det smagte sindssygt godt, og det fede var, det var vores egen opskrift, vi havde brugt i det. Vi kunne tage det hjem til Danmark. Det blev sendt med skib i palletanke, og så har vi så her på Nordisk Brænderi, der har vi så lagret det i egefadet. Jeg bruger, til den lagring på Sherban her, der har vi brugt lagring på forskellige typer fad, eller forskellige fadstørrelser. Det er alt sammen PX sherryfad, vi har brugt, men det er forskellige fadstørrelser og lidt forskellige lagringstider. Så altså, den længste tid, det er de der 3-4 år, som det længste har lagret. Og selvfølgelig smager vi på det. Vi er nødt til at vide, hvad der sker. Vi følger lidt med en gang imellem. Lige banker proppen af et fad, sætter pipetten ned i og en lille smagsprøve op, for lige at se, hvad sker der, hvordan udvikler det sig. Hvordan går det med dem på 40 liters fadene kontra dem på 200 liter og så videre. Hvordan er udviklingen? Så det er en del af at arbejde med rom, det er jo selvfølgelig at følge med i, hvad der sker. Og på et eller andet tidspunkt, så, ja, når jeg synes, den er klar, så er det jo, at vi kan sætte den på gaden. Og det er jo så det produkt, som vi står med her. En One Rum Edition Sherpa, forsyndet ned til 42%. Det gør vi i øvrigt med vand her fra ejendommen, så det er altså lokalt vand, som vi bruger til at fortynde den med. Og den får en lille smule sukker, ikke så meget, men den får en lille smule bare lige for at afrunde den en anelse. Jeg kan godt lide det på den måde. Jeg kan også godt lide, når det er helt højstyrke alkohol, altså rom på procenterne på over 50. Jeg synes også, det er lækkert. Men jeg kan også godt lide, når den er blevet rigtig blid, som den er, denne her. Nu hælder jeg altså lige lidt op her, bare for at I også lige kan se, hvordan farven den er i den. Er der smuk, ikke? Altså, jeg synes jo, den er rigtig flot. Nu er det jo ikke, altså, men det er jo ikke sådan, jeg drikker One Rum. Det gør jeg jo altså koppen her, så det ryger lige derover. Og allerhelst ved bålet en aften med gode venner, og så sidde og nyde sådan en her. Det dufter bare virkelig godt. Men noget af det, man kan dufte, det er jo hø, ensilage, og ja, det er græs, og det er jo nogle af de her lidt mere rå smagsnoter, som lige præcis tilhører det her destillat her. Man kan også godt, altså, når man smager på den og lader den få lov, altså oplever den flere steder i munden, så kan man kan smage de her mange forskellige nuancer, som der er i den. Det er, ja, synes jeg selv, meget, meget lækkert. Meget bred smagspalet, som er i den. Sukkeret giver lige den der blidhed på toppen, selvom det kun er meget lidt, men så alligevel lige nok til at tage toppen af det skarpe på den. Og den, altså der er også sådan lidt rugbrød i den. Jeg sidder lige og sådan smager lidt efter her på den, ikke også? Men ja, sådan lidt brød og lidt græs, ensilage og sådan noget, men
Og det skal ikke opfattes negativt, når jeg siger det med korn og eller med græs og ensilage. Det er meget positivt. Og hvis nogen af jer forestiller sig duften af sådan en helt frisk høstet hø, så er det jo noget af det, som man finder i den. Det hører altså i særdeleshed til de her indiske sukkerrør, som jeg synes spiller virkelig godt. Og det er der åbenbart også andre, der gør, fordi mega fedt. Så her i efteråret, så fik denne her jo en dobbelt guldmedalje, og best in class på mørk rom ved The Sunset International Spirits Competition i Californien. Det var jo en fantastisk anerkendelse. 97 point. Og best in class. Der er en lille krølle til den historie, og det er, at det der med at sende rom til USA nu til en competition, det er bare ikke blevet nemmere efter forholdene er, som det er nu med regeringen og Trump derovre. Så det kører sgu ikke helt nemt. Men så har jeg fået en ny naboer heroppe bag ved mig. De bor i Wisconsin, Lars og Barb. Så stod vi og skulle have dem her sendt afsted, og så Lars han, og vi havde nærmest givet op. Vi vidste ikke, hvordan vi skulle få det over efterhånden. Så Lars sagde, jamen vi tager det bare med i bagagen. Og så, som sagt så gjort, så var det lige pludselig i Wisconsin. Så gik Lars til DHL og FedEx, og kunne jo ikke få lov at sende det, fordi der var alkohol i. Det skulle man være distributør i USA for at gøre. Det var strafbart at sende det. Så Lars han gik lidt og tykkede på det. Så bestilte han en flybillet, så fløj han til Californien og gik hen og afleverede dem personligt. Og vupti, en uge efter, eller 14 dage efter, så havde vi vores fantastiske anerkendelse og medalje på Sherpa Edition. Så der kan jeg kun sige skål. Jeg håber, I vil nyde den derude. Det gør jeg, og jeg tænker, at I også skulle tage på den af. Skål. Ja, det spiller meget godt.